Det er en ting, som vi heldigvis bliver informeret relativt meget om, også i udlandet. Det er en ting, der desværre vokser jo, kan man sige. Ikke? Og derfor synes jeg også, at informationsarbejde er enormt vigtigt. Tak fordi, at I prioriterer at komme i dag for at bruge lidt tid på matchfixing-problemet. Tak fordi I ikke bare dyrker jeres talent og jer selv. Tak fordi I også tager et ansvar for hele sporten og for hele samfundet. Det er derfor, jeg er kommet for at sige tak til jer. Matchfixing er en alvorlig trussel mod jeres idræt og mod jeres fremtidige talent og udfoldelse af talentet. Alt bliver ødelagt, hvis matchfixing breder sig. Det er jo kommet til Danmark. Det må bare ikke brede sig, og det skal stoppes. Det er derfor kampagnen hedder sig noget, hvis du ser noget. Nu har jeg heldigvis spillet i mange år efterhånden, både på landshold og i udlandet og i København her, og har ikke oplevet noget i den stil. Og sådan skal det blive ved med, forhåbentlig al den tid. Forhåbentlig de unge spillere, vi også har i truppen, kommer ikke til at opleve det. Men det kan vi også kun gøre ved, at vi informerer, og ved, at det er nemt at kunne gøre noget ved det, kan man sige. Ikke? Og tage hånd om det. Derfor tror jeg, det er rigtig vigtigt, at der bliver taget hånd om det. For det er klart en større trussel, end måske doping kunne være i fodboldverdenen som ting der. Så det er en rigtig, rigtig vigtig ting for hele sporten.